Det er en super hurtig video på, hvordan at vores retsystem virker. Du kan klikke på F5, som er taget på default, så åbner du din fjernbetjening. Du klikker på toggle display, så åbner du den her. Du kan ændre indstillingerne på, hvor store de er og sådan noget herinde, med at klikke på UI scale og så ændre størrelsen. Så efter, så kan du åbne din plate reader. Her kan du sætte en boloplate, f.eks. en efterlysning ting, så klikker du sæt boloplate, og så låser den automatisk fast til den nummerplade. Den kan du også ændre under UI settings. Her, når du har startet her, skal du klikke på Xmit og Hold. Så at du kan se, at når det er rigtigt, så skal der stå så kan du sådan, der står same Xmit, og skal der stå fast. Så du går efter, så klikker du på menu, indtil den sidder på den, der hedder, wow, nu gik jeg lige for langt, fast lock, så slår du den til on. Det gør du med at bruge piltasterne her, der står herinde. Så på on, så klikker du igen, og så skal du sætte din fart. Så står der din fart, du sætter til herover. Det kan du gøre med at sætte til, for eksempel, vi siger, at den kører 30, fordi så kan jeg lige teste på en PC-hviler, så I kan se, at det virker. Når jeg gjort det, så sætter du den på fast, og så lukker du den med at klikke på escape. Nu kan du se over i grøn, det er hvor hurtigt jeg kører. Det kan du se lige der. Så her, der er, låst biler, og her, der kan du se den på en anden bil. Så hvis vi for eksempel lige finder en... se, så kan du se den der motorcykel der, som så holder til for rødt. Okay, du kan lige se for eksempel, at vi lige kører over på motorvejen herover. Så kan du se her, med at den bil, den låser til den der foran, så kan du se, at den kører 83. Og så kan vi låse den manuelt med at klikke på numpad 8. Så siger den også, bekræfter det med en stemme. Og så kan du så bruge numpad 9 for at låse foran. Så kan du se, nu er hans nummerplade låst. Jeg kan lige køre på siden af ham, og så bekræfte. Så kan du se, at nummerpladen er ens. Og det er basically alt vi har. Så kan du låse det. Og keybinds skal du selv sætte ind under her, hvor du klikker settings. Klikker du keybinds. Så klikker du ja. 5M. Og så skriver du ned, indtil du finder den keybind, du skal bruge. I det her tilfælde hedder den front antenna lock unlock. Så sætter du den for eksempel til output 9 og 9, 8 og 9. Og så finder du så den anden side. Så kan du se også indstille den, hvis din remote ikke åbner på F5, så kan du indstille den her. Og så ellers så kan du se her, at der sidder VK Wars, så rear antenne, det så betyder bag i antennerne. Så sætter jeg den på 5 og 6, fordi så er de lige på den anden side af hinanden over på, du har nu menuen. Der er ikke rigtig mere til det nu. Det er omkring det. Hvis I har nogle spørgsmål, så skriv.